Og jeg lægger... Og mig. Ja, og Kasper. Og jeg læggede lige der. Hvad? Ja, altså jeg er jo også bare lige så I ved det. Ja, han er også. Og mig og Kasper, vi prøvede Mig og op. Mark havde prøvet. Ja, så gik det helt... Fuck! Nå, jeg døde allerede. Ja, vi optagede en mega lang video den ene dag, men den fuckede. Ja, den optog kun halvdelen. Og jeg som har set min update video, I ved sikkert nok, hvad jeg taler om. Fordi jeg lavede en lille update video. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Kasper, jeg har lavet en update video på min kanal. Har du? Ja. Okay, den har jeg måske glemt at se. Kasper, har du ikke subscribet til mig? Løb. Har du ikke subscribet til mig? Nej. Nå, fuck. Nej. Nå, fuck dig da. Men folkens, jeg er din 10. subscriber. Ja. Folkens, tak for de 11 subscribere. Fuck, jeg dør hele tiden, mand. Den der Heavyen har fået vores efterretninger. Fuck ham, nu dræber jeg. Jeg tror godt, jeg skal... Og hvis I ikke ved, hvad vi spiller, så spiller vi spiller Manpower, et betaspil. I TF2. Hvad hedder det? Team Fortress? Ja, Team Fortress. TF2 kender I det måske også som. Ja, ham der vil gerne smide ud. Jeg kan godt lide at smide folk ud. Vent, har du lige prøvet at smide en ud? Ja, Og det har jeg gjort flere gange. Prøv at se, her står der resume game, og så her står der call vote, og så kan man enten gøre ham her, og så kan man vote en ud. Og Kasper, du siger lige ja til min voting. Ja, ham vil vi gerne smide ud. Ja, ham vil vi rigtig gerne smide ud. Fuck, dø. Ikke at jeg ved, Fuck. Jeg kan godt lide at smide folk ud. Go spy. Han blev smidt ud. Nej. Pis. Han blev ikke smidt ud. Pis. Der stod ellers, ja, han blev smidt ud. Det stod der. Tja, det er bare lidt fuck det her nogle gange. Ja. Fuck. Jeg dør hele tiden. Fuck, jeg skulle ikke have været medic. Om videoerne ikke bliver særlig lange. Ja, videoerne bliver ikke særlig lange på grund af den ikke optages så lang tid. Så det bliver enten 8 minutter eller sådan noget. Gå tykke mand. Kasper, kan du lige min jeg slap fandme ud. Kasper, vil du vide, hvad mit Din nye gun? Ja, vil du vide, hvad den hedder? Den hedder Tomislav. Dø. Mark? Dø. Ja. Prøv lige at kigge her. Hvor er du henne? Nej, jeg stop. dræbte en. Vent lidt. Nej, Kasper. Så der, hvor blev du af? Ja. Der. Hej. Vi siger... Farvel. Kasper, kan du ikke lide min gun? Jeg kan godt lade han krammer sin minigun. Fuck nu af. Ja, og Mark kan godt lide heavy, fordi han er tyk. Ja, jeg kan godt lide Okay, du tykke finder mig mennesker. aldrig her. Nej, det gør jeg nemlig ikke. Så kan du godt lide Tilde fra vores klasse. Nej, jeg kan ikke. Hun er ikke engang i vores klasse mere. For hun er tyk. Jamen, hun er jo gået ud af klassen. Hun er jo gået ud. Ja, okay. Da. Tilde fra vores klasse. Gamle. Dø med dig, fucking pyro. Dø. Nå. Okay, Mark, går vi heavy team? Vi går heavy team. Spawner vi fandme bare den der. Ja. Og om 3 minutter, tror jeg, så stopper vi videoen eller sådan noget. Hvor er du henne? Fuck, der er nogen herude. Go tyksak style. Fuck. Shit. Løb. Hvor er du henne? Hedder, jeg skal være så langsom. Hvad
Ej, jeg døde. Jeg Kan var ikke- næsten over i deres. Kan du Okay, vi stemme... kan også gå sodapoppe-team. Ja, vi går sorte på team. Og kan du ikke stemme ham der... Vulkan ud? Der er en hedder Vulkan. Okay, jeg stemmer ja. Fordi vi skal stemme ham ud. Jeg tror han hacker. Bum, bum. Hvorfor? Fordi jeg har skudt ham rimelig mange gange, men han døde ikke, og jeg skudt rigtig mange gange på ham. Og jeg tror også ild Hvad på skød ham. du med? Minigun, og så skød jeg med den der, hvad nu det hedder, den der flammekaster. Og Kasper, man kan faktisk høre dig på videoen 2 gange. Jeg kan Wow. høre dig. Nej, man kan høre mig. Jeg kan også godt selv høre det nogle gange. Kasper. Dø! Det er fordi jeg er Dø! mega awesome. Dø! Det er fordi jeg er Dø! mega awesome. Det er fordi jeg er mega awesome. Hvordan kan Vulkan hele tiden få liv igen og igen, uden at han healer sig selv? Han Men- har måske en, hvad hedder det? Så bagangreb. Power-up, der gør det. Fuck det. Dø! Dø, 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 dø! Fuck, jeg er ved at dø. Jeg er ved at dø. Jeg er ved at dø. Løb! Væk, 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 væk! Pis. Så nu har jeg styrke power up. Mark, er du klar til vores nye sang, vi lavede i skolen? Nej, Kasper, nej. Ikke på video. Hvorfor ikke? Der er nogen, som... Ja. Hey alle sammen, hvis I gerne vil høre den sang, ikke og? Så må I gerne skrive det i kommentaren. Ja. Fuck dig, Kasper. Skriv det lige i kommentaren, hvis I gerne vil høre den. Kom nu. Ja, region. Og så skriver jeg lige herfra. Op i loftet. Har loftet. Hen i hjørnet. Hen i hjørnet. Ja. Ja. Men nu skal jeg bare sniper. Men Kasper, skal vi rulle videoen af her? Det ved jeg ikke. Den har Wow. varet i 8 minutter, så skal vi rulle af. Ja, okay. Folk, jeg håber I vil Modtaget. like, subscribe og alt, du skriver en god kommentar. Og ja, hej hej. Hej.